Og store mænd, det er jo altså lige fra Hess, A.C. Hansen, Philip Hansen, Martin-brødrene, Ottesen, L.M. Lauesen med videre. Og der stod, der manglede kun byfoden og præsten. Men ingen har rigtig kunne fortælle mig, hvad billedet gik ud på. Det mener jeg klart, jeg har fundet ud af. Da jeg er frimur, og er medlem af frimurlogen her i byen, så er det faktisk frimur, vi ser på det billede fra 1904. Og så skulle jeg finde ud af, hvor har frimuren egentlig holdt til? Hvem var egentlig frimur i byen? Og der begyndte jeg at grave kapellan Engel fra 1750, som faktisk var frimur fra 1745. Han var den første frimur i byen. Hvem var så de næste? Ja, det var 1878, og det er netop det år, eller året før, hvor den bygning den er bygget. Og så blev jeg rigtig interesseret. En læs Barvorn byggede det hus formentlig 1877. Og 1878 stiftedes en broderforening, altså en loge, frimurer, her i marts måned. Og det er rent faktisk på det, der hedder Edsbergs Hotel, som ligger her bag ved os. Og der er den broderforening stiftet af 10 brødre. Blandt andet Philip, han var formand, altså Philip Hansen, godsforvalter på Hedensgavl, sagfører i byen. A.C. Hansen er med. Hess er med. Jamen, vi kan nævne mange navne. Men altså 10 brødre, de stiftede den forening. Ja, nu står vi så ved hotellet, og du har jo gravet videre. Det har jeg har gravet meget dybt. Som sagt, så var det så 1877-78, det blev bygget af Sparvogn. Men 1890 kan jeg se, at en panteobligation, altså et pantelån, at det bliver rent faktisk solgt til en gæstgiver, der hedder Jens Peter Jensen. Og det er jo hoteldrift, der skal drives på grund af, at vi har jo fået en jernbane, og banegården ligger herude for enden af Banegårdsvej. Og de mennesker, der kommer frem og tilbage mellem byen, det var jo et passende sted at overnatte, bespise. Så det bliver altså et form for et hotel, hvor man kunne spise og sove. Men det kører ikke ret godt. Det er små kår, det er små penge. Så 1902 er det en her Wilhelm Edsberg, der køber stedet. Og hans idé var jo, at det skulle være et mondænt hotel, turisthotel, hvor de gæstene, rejsende med toget skulle blive her og altså overnatte. Det skulle være en 30-40 gæster. Og det blev nymoderniseret med alt det udstyr, der er. Men det gik slet ikke, for de var stadigvæk små kår. Så 1904 faktisk, det var tilbage til det billede, vi snakkede om. Der blev man enige om i frimurlogen, at man køber hotellet op. Fordi man har været her hele tiden, derfor vil man gerne bevare et samlingssted. Og det gør, at man opretter et aktieselskab. Og det gør man 20. januar 1905. Og det kan jeg bevise, fordi jeg har rent faktisk første aktienummer her, som er udstedt til Philip Hansen. Det her, det er aktie nummer 1. Der er jo et formål. Der er et formål med det her. Jeg har også lovene fra Edsberg Hotel 1905. Og jeg vil da tillade mig at læse op, hvad der står her, hvad formålet med selskabet er. Dets øjemed, det var at udleje, eller på anden måde, derunder ved selvdrift, at drage indtægt af den for selskabet erhvervet fast ejendom, den bag ved os. Og det er på Banegårdsvejen i Middelfart. Det er altså Middelfart bygrund og Middelfart markjord. Samt at skaffe frimurerne i Middelfart lokaler i ejendom til deres sammenkomster. Det var formålet med den her. Så var der for øvrigt også et andet formål. Det er netop det at udøve det, der hedder den fjerde frimurdyd. Det er barmhjertighed. Det er at komme de trængende til hjælp. Det er hovedformålet med den bygning her. Så når vi frem, som sagt, til 1905. Man opretter et aktiekapital på 25.000. Hvor man udsteder aktierne på 100 kroner per styk, men man sælger faktisk kun 59. Og det kan man jo så måske spekulere på, hvorfor. Men den kapital, der kom frem der, cirka 6.000, den skyder man så ind i selskabet. Det man gør, det er, at man så går op på de 25.000 ved at låne sig faktisk pengene, og driver faktisk stedet med Wilhelm Edsberg først som gæstgiver. Men undskyld mig, kårene er stadigvæk små. Så på et eller andet tidspunkt, så er man altså nødt til at finde ud af, hvad gør vi nu? Jeg ved blandt andet, at et fuldmonteret hotel lejede sig jo ind, lille Medsberg. Det kostede faktisk 135 kroner om måneden at leje det hotel her. I datidens penge, ret billigt. Men det går stadigvæk ikke. Der kommer flere forpagtere til. 1907, der er en hedder Andersen. Han kan slet ikke få det til at løbe rundt. Jeg kan nemlig se, at regninger, han blandt andet har købt noget hos Randolph, som isenkrammer her i byen. Han har købt for 130 kroner kotter, gryder og pander. Men driften kan ikke løbe rundt. 1909, nu skal jeg lige klø mig herop. 1909, der kommer der så en anden mand. En landmand og en restauratør, der hedder Bjerg.
Og han får altså problemer. Godt nok et stykke tid efter 1912, der kan vi se, at han skylder rent faktisk frimurlogen, eller brødrene, aktieselskabet, 1600 kroner. Samme år siger frimurlogen til sig selv, jamen uanset om vi skylder penge eller ej, så skal vi altså modernisere det hus her, det skal løbe med tiden. Hvis man kigger i historiebøgerne, så er byens elværk jo rent faktisk blevet oprettet og bygget på, omkring det tidspunkt. Så hvad er mere naturligt at lægge strøm ind i det hus her? Og der har jeg rent faktisk gravet regninger frem på det her køb, eller tilbudet på det, og det er egentlig en sjov. Jeg vil gerne læse op, hvad der rent faktisk kom ud af det her. Man har fået tilbud på ledninger, 378 kroner. Man har fået tilbud på lamper, 362,5 kroner. Og pærer, 56 stykker, meget nøjeregnende, 115 kroner. Det var tilbuddet for at lægge strøm i et hus af den her størrelse. Synes jeg, der er meget sjovt. Hvordan kommer det til at gå sådan fremover? Ja, men som sagt, så er vi inde på, det er jo trangkår. Vi nærmer os første verdenskrig, og folk har ikke ret mange penge. Også selvom de kommer rejsende her til byen. Det er ikke dermed sagt, at byen har små kår, men det er det altså. Og på et eller andet tidspunkt, så er bjerget der, som nu er forpagtet på stedet, i virkelig økonomiske vanskeligheder. Fordi frimurlogen her må rent faktisk skyde 2500 ekstra ind i logen, for at få det til at køre rundt. Og han må endda gå så langt, at han stiller sit private bohave på auktion, simpelthen for at betale sine regninger. Og det gør jo altså så, at når vi jo hen i nærheden af 1. verdenskrig, der ved vi så går det altså ikke for bjerget længere. Så frimurerne de siger til sig selv, okay, vi må gøre et eller andet ved det her. Så de beslutter sig rent faktisk i 1917 at give lejemål til Milfar Kommune. Der bliver det rent faktisk folkekøkken her på stedet. Men det giver stadigvæk underskud. Det kan simpelthen ikke løbe rundt. I 1917 var der over 2100 i underskud det år. Og 1918, der var vi helt oppe på, jeg tror der var omkring 2300 i underskud. Så det går simpelthen ikke. Hvis man skal forrente den aktiekapital, eller hele taget have udkommet det, så må man tage en beslutning. Og det gjorde man. Så 1918 beslutter man rent faktisk, at man afhente bygningen. Og det gør også på en sjov måde, som kommer frimurerne til gode langt, langt, langt senere. Man siger til sig selv, og det står i fundaten også, at når man skal sælge dem her, så skal man udløje det til efterladte for frimurer, eller dem, der er bortrejst. De får kurs 250. Der er 14 af dem, der skal sættes til salg. Resten, det er så resten af frimurbrødrene, der har købt, for det er nemlig kun dem, der har måttet købe dem. De sættes til kurs 150. Og det viser sig rent faktisk, at der ikke ret mange andre bliver solgt, fordi den kapital, der er i sådan en aktie, når den bliver omgjort, den bliver puttet ind i en byggefond i stedet for. Man laver simpelthen en byggefond og siger, at det skal komme frimurerne til gode. Og det gør man. Og da det hele er opgjort, så er der næsten 17.000 i overskud. Og når jeg siger i overskud, så er det fordi, man sælger bygningen til en, der hedder T.H. Stensgaard, en fabrikant her i byen, maskinfabrik, for 40.000. Og da det hele er gjort op, så er der 17.000 tilbage, og dem stopper man simpelthen i en byggefond. Og så er, hvad skal vi sige, bygningen som sådan, som frimurersted, jo egentlig overstået. Men som I kan se i dag, så hedder den jo altså noget andet. Den hedder nemlig Østerhus. Og det hed den fra 1918, hvor Stensgaard faktisk køber den. Der blev den døbt om som en udlejningsejendom.